Åh, det er sgu dejligt at være til frisør. Hvad siger du til mit hår? Det ser godt ud. Der er fucking myg, mand! Tror jeg hørt noget her? Sådan gang. Jeg tror ikke, han er død. Fuck. Jeg går lige over og henter min mobil. Fuck. Jeg skal skynde mig at hente min mobil.